Hej, i dag vil jeg gerne tale om, hvor alle stole og bord er henne i mit klasselokale, fordi det er det, som slår de fleste, når de kommer ind i lokalet. Det er, at de spørger, hvor er alle stolene og bordene henne. Der er meget gulvplads, og det er der simpelthen, fordi jeg oplever, at når børnene selv får lov at vælge, hvor de vil sidde og arbejde, så det er sjældent, at alle elever, og jeg vil faktisk stort set sige aldrig, at alle elever vælger at sidde ved et bord. De fleste vil, som voksne også, vælge at sidde i en sofa eller en sækkestol, som vi har liggende herover. Ligge på maven på gulvet, især når vi har læsestund. Det de så også gerne vælger, som de fleste voksne mennesker også vælger, det er at klumpe sig lidt sammen. Så når de skal spise, så vil der ikke sidde 4 børn ved det her bord, men der vil sidde 6 børn. Og det er faktisk spisesituationerne, der har været vores største logistiske udfordring, fordi ved spisesituationerne skal alle børn have en plads. Der er 27 taburetter herinde, fordi der er 27 elever, men der er ikke et enkeltmandsbord eller et dobbeltbord til alle. De sidder for bordenden og rundt om bordet, og det er også meget mere effektivt, når de samarbejder, fordi så sidder de tættere sammen og kan nemmere høre, hvad hinanden siger, og stemmerne bliver også lidt mere begrænset. Så det er derfor, at der ikke er så mange stole og borde i mit klasselokale.